Halløjsa alle sammen, og velkommen til den her video. Det er min allerførste video nogensinde, så jeg håber, I vil tage rigtig godt imod den. I dag det bliver faktisk en rigtig stille og rolig video, for jeg vil nemlig bare komme til at ride lidt rundt herinde på Jorvik og fortælle nogle fakta om mig selv, så I kan lære mig bedre at kende. Men før vi begynder, så vil jeg starte med at sige tusind tak for overhovedet at have klikket ind den her video. Det betyder virkelig meget for mig. Nu skal I bare høre. Mit navn er Nadia Flowerway, men I kan også bare kalde mig for Nadia, for det er faktisk mit rigtige navn. Jeg er 17 år gammel. Jeg er faktisk lige blevet 17, så jeg er stadig rigtig ung. Og så bor jeg med min far her i Nordjylland. Jeg har spillet Star Stable lige siden 2018 faktisk, hvilket er pænt lang tid. Men den profil, jeg spiller på lige nu, den har jeg kun spillet på lige siden 2019. Jeg har i nogle år nu slet ikke spillet Star Stable, og jeg tror det er fordi, jeg synes det blev lidt kedeligt til sidst. Dengang jeg spillede rigtig meget Star Stable, plejede jeg altid at være med i klubber. Lige nu der er jeg faktisk ikke medlem af en klub, men jeg har til gengæld min egen klub. Min klub den er stadig rimelig ny, så det vil altså sige, at jeg er den eneste, der er med i klubben lige nu. Men min klub herinde, den hedder Silver Snakes, og det betyder simpelthen sølvslanger. Så det bliver spændende at se, om det bliver et hit med min klub. Jeg kom lige i tanke om, at vi kan tage hjem til min hjemstald, og så kan jeg vise jer nogle af mine absolut yndlingsheste her i Star Stable, som jeg ejer. Så velkommen til min stald. Min absolut yndlingshest, det er den, der står herhenne. Den er så sød. Dog vil jeg sige, at jeg elsker alle mine heste, og de har en kæmpe plads i mit hjerte. Altså, hvordan kan man ikke elske alle de her heste? Altså, de er jo totalt for søde. Lige nu i Star Stable, der ejer jeg 36 heste, hvis ikke jeg har talt forkert. Jeg er ikke særlig god til matematik. Dog har jeg solgt en del af mine heste igennem tiden, fordi hvis jeg fandt noget flot tøj, jeg gerne ville have, så skulle jeg jo selvfølgelig købe det. Havde jeg ikke råd, jamen så var det mine heste, der røg. Jeg tror mest af alt, når jeg sidder og spiller Star Stable, så er det fordi, jeg gerne vil træne mine heste op. Jeg vil gerne have dem alle sammen op i level 15. Det synes jeg, det er flot. De får et lille guldnavneskilt. Og det sidste, jeg gerne vil snakke med om, det er i forhold til, hvad I kunne risikere at se her på min profil. Nu skal det så siges, at jeg er i rimelig højt level her i Star Stable, så jeg har faktisk slet ikke nogen opgaver herinde at kunne vise jer. Til gengæld, så når der kommer nogle spændende events, ligesom Vinterlandsbyen eller måske Halloween, så kan jeg vise den frem til jer, og så forklare, hvad jeg synes om det. Det kunne også godt være, at jeg kunne finde på at lave nogle små miniserier, hvor det er, at jeg leger skuespiller, og måske laver en spændende historie til jer ud af det. Jeg har også tænkt mig, at jeg gerne vil lave nogle mesterskabsvideoer. Måske i fremtiden vil I kunne komme til at se videoer med mig, hvor der jeg svarer på nogle af jeres spørgsmål eller måske problemer. Jeg kunne måske også godt finde på at lave videoer, hvor jeg er ude og købe nogle nye heste. Så jeg vil sige, at jeg har en masse idéer til mine videoer. Men det gælder også, hvad I har lyst til at se, for jeg vil gerne gøre jer glade. Men nu synes jeg, at jeg har været vidt omkring i forhold til ting omkring mig selv, så I har kunne lære mig lidt bedre at kende. Så jeg tænker faktisk, at jeg vil til at slutte videoen af nu. Så jeg vil sige tusind tak, fordi I har set med. Det betyder rigtig meget for mig. Jeg ved godt, at det ikke har været verdens længste video, men jeg håber, at det er okay. Så tænk, nu kan jeg sige, at jeg har lavet min allerførste video. Det er jeg stolt af. Men hvis I godt kunne lide min video, så må I meget gerne give et like. I må også rigtig gerne begynde at følge mig herinde på YouTube. Måske skrive en lille kommentar, hvis I har lyst til det. Så jeg vil egentlig til at slutte af for nu og sige tusind tak, fordi I har set med. Hej hej!